Hej så. Jeg bliver så nødt til at dele den her med jer, for jeg synes, den er simpelthen så smart og praktisk, så den er lige en lille video her. Det er en afisoleringstand fra Knipex, som udover at kan afisolere, klippe afisolere, så kan den også krympe nogle små tyller på. Den er lavet i noget kulfiberforstærket plastik med noget gummi på her. Og den ligger bare rigtig godt i hånden. Der er ligesom en skraldefunktion på her, når den når herop til. Ligesom for at gøre kraftoverførselen lettere. Den kan klippe op til 10 kvadrat. Det der svarer til AVG 8. Og, altså, den gør det bare fuldstændig problemfri. Man skal ikke trykke hårdt eller noget. Nu skal vi se her. Jeg skal lige klemme sammen her for at justere. Så den på 15. Så kan vi tage den her. Jeg afisolerer. Bum. Den der. Og vi sammen. Her er der sådan nogle sådan lidt for sjov. Det er fylder. Det er jo noget, som man normalt ville have flere forskellige ting til, for at kunne det sammen. Så sætter der en her i bunden. Der er krømper. Så tror man bare det samme. Bum. Så sætter der sådan en på. Det gode ved dem her, det er jo, når det er, at det ikke er en fast kabel, men altså, eller ledning. Eller når det gode ved det her, det er jo, når det er sådan et kabel med mange små kobbertråd i. Hvis så man bruger en samlemuff, hvor man spænder en skrue ned i, så vil man let kunne trykke de der kobbertråd i stykker, og har man et kabel ind og ud flere gange, så den ikke er kobber til sidst, så skal man hen og starte forfra med at afisolere. Men ved at sætte den her på, så har man en helt anden spændeflade, og så kan man meget bedre pille ledningen ud og sætte den i igen, afhængig af hvad man laver selvfølgelig. Hvad hedder den nu? De gange jeg har rodet med strøm på min maskine og sådan noget, så sætter jeg sådan her på. Men jeg har ikke haft nogen tank før, så jeg har lånt mig til det, men jeg sætter dem her på, fordi det er bare så meget lettere, og kort tager ikke skade af det, når jeg først den er monteret. Så det er klart noget, jeg kan anbefale, men hvis man roder sådan lidt med lidt strøm i gang imellem, ikke at det har været noget ved 220 eller 400 volt, bare lav volt også, men hvor man bruger noget ledning med en masse små kobbertråd i, så sæson på og anskaffe en ordentlig tang til at afisolere med. Mange tager står bare med en kniv måske, eller med en skævbider, og lige tager isoleringen af, så prøver at trække det af, men der går så altid et eller andet, hvad hedder det nu, der ryger altid nogle små tråd af, og det er synd at gøre kablet mindre end det er i forvejen. Så den tager bare dem alle sammen, ligesom ingenting. Det kører så bare. Og det hele det er bare i en tang, ikke? Det er så det er meget på net orden, det må jeg sige. Lige klip af. Så lå jeg lige så der ikke ud for meget kår op i. Det er helt vildt, som så godt den klipper, altså. Så, nok om det. Det var bare en lille video med min nye afisoleringstank fra Knipex, som jeg synes er helt klart er alle pengene værd. Så den vil jeg anbefale til alle andre. Tak for at I med.